Ronny, I taber i dag forholdsvis stort. Det virker som om, I ikke er helt klar for kampens start. Hvad mener du om det? Jeg synes godt, vi er klar for kampens start, men jeg synes bare, det virker lidt som om folks indstilling på det sidste, vores hold, den har været lidt dalende. Folk tror, de kan vinde kampe uden at arbejde for det. Så det skal vi have arbejde med. I lader stress lidt de første to perioder, synes jeg, af Tim Aarhus' meget offensiv spil. Hvad ændrer du på i tredje periode, hvor I kommer lidt bedre med? Vi snakker om, at vi egentlig, selvom vi bliver stresset, har sådan nogenlunde styr på, at vi lukker tre mål ind de første to perioder. Så snakker vi om, at vi skal gå lidt længere frem, fordi vi skal op og have score nogle mål. Det lykkes ikke lige i starten, så vi ender med, at vi kommer bagud 6-0, men får lagt pres på alligevel. I går fra, jeg tror det er 6-1 til 6-4, og det virker som om, at I faktisk er ved at få rigtig godt fat der. Hvorfor får I ikke lige snart det sidste i sækken? Jeg tror, det er fordi, de får scoret til 7-4 på sådan, man kan sige, lidt heldig mål. Hvor vi kommer til at stå rigtig dumt, og så står to Aarhus foran mål og sætter den ind. Så det, jeg tror, det sætter sig i folks hoveder. Det er jo mange unge spillere. I har fået en lidt blandet start på sæsonen. I har faktisk spillet to forholdsvis gode kampe mod Bulldogs, og så er I så vundet over Sunds, men så tabt resten. Er det den rigtige plads, I ligger på lige nu med det niveau, I har? Jeg tror ikke med det niveau, vi har, men med den indstilling, vi har lige nu, så tror jeg ikke, vi skal regne med, at vi ligger bedre. Jeg synes, Aarhus har en meget bedre indstilling, end vi har i dag. De fortjener at vinde kampen. Jeg tror, de første tre kampe, vi spiller, der viser vi lidt af det niveau, vi har. Og I glemte i dag, så det skal vi tilbage til. Hvis du skal pege på en spiller i dag, som du mener gjorde det godt for jeres egen hold og for Tim Aarhus, hvem vil du så pege på der? Ja, for os hold, jeg tror sgu ikke rigtigt, der er nogen. Jeg tror alle sammen må hjem og arbejde. Altså, Nikolaj Flyvholm synes, at jeg gør rimelig godt. Gå ind og sætter nogle mål her, hvor det er afgørende til sidst. Og jeg synes på Aarhus, de har alle sammen. Det er nogle rigtig gode angreb, de har. Det må være Mølby og Junior, der står inde midten der. De gør meget godt, synes jeg. Kampens resultat, det blev jo lidt stort. Vel også lidt for stort til forhold til, hvordan kampen egentlig forløb. Ja, det synes jeg. Jeg sidste periode ender 7-4. Og jeg synes, det er for mange mål. Især at vi lukker for mange mål ind. Vores snit er langt over 8 mål per kamp nu, så det er helt klart alt for dårligt.